Jeg hedder Atlas, og jeg er 35, og jeg bor i Boller, ude ved Horsens. Det lyder så dejligt, seksologen fra Boller. Jeg er ikke helt seksolog endnu, men jeg er en uddannelse til seksolog. Jeg skal lave en eksamensopgave til min studie som seksolog. Det er et foredrag, der hedder Skam dig. Og som titlen angiver, så er det et foredrag, der handler om skam, og hvad skam er for en størrelse, og hvordan skam påvirker dig og mig og os alle sammen. Det her er Camilla Paldam. Hun ved en masse om begrebet skam. Altså, skam forbinder sig med vores normer. Og det er, når vi ligesom, bryder med det, som enten tankemæssigt eller handlingsmæssigt, som er indpodet i os som norm, at vi kan føle skam. Og det er ikke bare noget, man gør, men noget, som hele tiden har en følelse af noget lidt forkert over sig. Til Erotic World i Valby skal Atlas holde sit foredrag Skam dig. Og i dag har han planlagt noget særligt. Til mit første show, der lavede jeg også en transformation til sidst. Jeg håber, der kommer mellem 50 og 100 personer og ser mit foredrag i aften. Jeg ved, at min titel, Skam dig, er catchy. Og min beskrivelse til foredraget, den har jeg også fået rigtig positiv feedback på. Så kan man tale om eksponering, og jeg har jo gjort, hvad jeg kunne med mine egne kanaler. Og så har jeg også talt med messen her, med Fuller, som står for deres kommunikation, og bedt ham om ligesom at gøre, hvad han kunne for ligesom at trykke på nogle knapper. Så der kan ikke rigtig gøres mere i forhold til at promovere det. Så skal det være, hvis folk de farer vild på grund af alle de spændende ting, der er herinde. Imens Atlas gør sig klar til sit foredrag, har vi spurgt tilfældige danskere, hvad de forstår ved skam. Skam for mig, det er noget, man går måske ikke helt og vil være ved. Hvis andre mennesker finder ud af ens dybeste hemmeligheder, så holder de op med at kunne lide en. Hvis man har gjort et eller andet, der strider mod ens egne værdier på en eller anden måde. Jeg forbinder skam med noget, man synes kan være pinligt. Skammen, den går ind, altså det er, når vi gør noget, som bryder med vores norm. Det er også derfor, man kan, hvis der er en meget stærk norm for, hvordan en krop skal se ud. Hvis man så har en krop, der ser anderledes ud end normen, så kan man skamme sig over sin krop, og så går det på selvværdsfølelsen. Velkommen til et foredrag, der handler om skam. Det er en del af min uddannelse til seksolog. Det her det er faktisk min hovedopgave, som handler om skam. Atlas har ikke altid været den, han er i dag. Tilbage i 2018 sker der noget for den daværende Allan, der viser sig at være skelsættende for hans liv. Jamen altså, det startede med, at mit liv har lignet, tror jeg, mange andre. Jeg har valgt at gå ledervejen. Jeg har været i forsvaret, taget en lederuddannelse. Jeg har været inde i fitnessbranchen og hjælpe med at arbejde i den. Og så endte jeg så i IKEA og var egentlig rigtig glad for det liv. Havde en fornuftig indtægt, havde nogle dejlige kollegaer, en tryg, fast rytme i mit liv. Og alting det var egentlig, som det nu skulle være. Og så sker der det i 2018, at min far får en diagnose, muskelsvind, noget der hedder ALS, som er sådan lidt en aggressiv grad af muskelsvind. Det betød, at jeg lige stoppede op en gang i mit karrierejob der i IKEA, og sådan lige reflekterede over, hvad det så nu kom til at betyde, at jeg om ikke så længe skulle miste min far. Hvis vi lige bruger 20 sekunder på lige at tænke over, hvad vi kunne skamme os over. Jeg tror, at al skam er forbundet med frygten for ikke at være god nok. Jeg tænker, at folk kan skamme sig over situationer eller ting, man har gjort. I dagens Danmark tror jeg, at man kan komme til at skamme sig over alle de ting, man synes, man skal nå i forhold til børn og fritid. Jeg tror, folk kan skamme sig over rigtig, rigtig mange forskellige ting. Altså, det kan være lige fra det kan være seksualitet. Men hvordan hænger seksualitet og skam sammen? Det kan Henrik Zetterberg Nielsen fortælle om. Hvilken rolle spiller skam i forhold til ens ønske om at have en divers seksualitet, eller begrænse sin seksualitet måske mere, end man ellers kunne have lyst til? Betydningen kan slet ikke
overvurderes, og jeg tror, den kommer sammen i 2 kæmpe baner historisk. Den kommer sammen i en religiøs bane, der går jo altså i hvert fald 1000 år tilbage, og hvor man har sagt meget, meget, meget klart, altså begyndende med Bibelen, sex, der ikke kan føre til reproduktion, er syndigt. Og så har vi et andet spor, det går ikke helt så langt tilbage, men det går 150 år tilbage, som er i psykoanalyse og psykiatri, hvor man siger, at ikke-reproduktiv seksualitet ikke nødvendigvis er syndigt, men man siger, at det er sygeligt. Og det er jo klart til sammen, at det er jo en shitpile som menneske at være mødt. Selv hvis man tænker, jamen jeg er ateist, eller selv hvis man tænker, jeg er ikke syg, så er det ligesom bare en gigantisk kulturel baggrund, der fortæller dig, det her det er der noget galt med. Jeg var simpelthen nødt til at skulle finde ud af, hvem er jeg? Hvem er Allan på det her tidspunkt? Og det betød, at året efter, i 2019, der var jeg ude at besøge 7 hovedsteder, altså rejst hele verden rundt. Og da det år ligesom var gået, så kunne jeg bare mærke, at okay, jeg tror simpelthen ikke, jeg har levet mit liv i trit med, hvem jeg i virkeligheden er. Jeg tror, jeg har levet mit liv ud fra nogle forventninger til, hvad jeg tror, at andre vil synes, jeg skal være. Og så træffede jeg sådan en lidt ukontroversiel beslutning tilbage i december 2019, at jeg skifter navn. Jeg redefinerer, hvem jeg er, og begynder at leve mit liv på den måde, jeg finder rigtigt. Men altså, det har været en vanvittig proces. Altså, jeg er 35 nu, og jeg startede den her proces, da jeg fyldte 30. Så de sidste 5 år har bare været... det har været vildt. Det var mit foredrag omkring skam. Og så har jeg sådan en ting, som jeg godt kan lide at gøre. Ej, hvor kan det godt blive skam, hva'? Det kan godt være, at der ikke kom 100 mennesker eller 50 mennesker. Men det er sådan set også fuldstændig underordnet. Det vigtigste er, at de 30, som var der, de blev der. Og at de fik noget med derfra, som de kan bruge til noget. Det er det allervigtigste. Jeg tror, det er Dalai Lama, der på et tidspunkt siger, hvis bare du kan inspirere 1 menneske i løbet af dit liv, så har du gjort en mærkbar forskel i verden.